Det er aldrig den samme dag. Altså, du laver ikke det samme og det samme og det samme. Der er altid en eller anden ny ting, der lige driller, og så skal du lige få det til at virke og sådan noget der. Det er det, jeg synes, der er fedt ved det. Hvorfor vil du gerne være skibsbygger? Det er fordi, at jeg har sejlet meget i min barndom, og så har det altid været sådan en lille drengedrøm at kunne bygge sit eget skib på et tidspunkt og sådan noget der. Så om halvandet år, så er du færdig som skibsbygger? Ja. Og hvad skal du så? Jeg tror, jeg skal arbejde lidt her. Det håber jeg på. Og så få bygget nogle både færdige, og så måske komme ud i verden og arbejde.